Da jeg var ung musikstuderende på konservatoriet i København, der drømte man jo om at komme ind og spille med Hansens forlag. Og jeg havde ikke prøvet på det, så der stod jeg foran alle de gamle chefer. Og der skulle jeg så sidde og spille min hundesvære klaver, som er omgivet af syv stirrende og lyttende øjne og ører. De tog det. Så der var jeg glad. Ikke kun klassiske, vi er ikke kun pædagogiske, vi er ikke kun sangbogsrelaterede. Vi er inden for alle de udtryksformer, musikken nu engang har. I går der sad jeg med Per Nørgaards originalmanuskript, som på det tidspunkt ikke var kopieret, så Per har ikke sin egen original. Der gik det op for mig, da jeg sad i min lejlighed her i København, at faktisk så er mine chancer for at blive husket efter tiden endnu større, hvis jeg i stedet for at spille værket, beslutter mig for at spise noderne. Komponister godt, så går det også godt. Og går det ikke så godt for dem, ja, så er det også svært for os. Som landet ligger, må man sige, at vi er meget heldige her i landet. Vores forlag, jeg siger, vores forlag er utroligt imødekommende. Man kan kalde det business med et menneskeligt ansigt. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg kunne forestille mig, hvordan det ikke er at være på Wilhelm Hansen. Det er ligesom et godt ægteskab, hvis man, det er svært at forestille sig, hvordan det ville være ikke at være gift med vedkommende. Vi er nødt til hele tiden at have antennerne oppe og ørerne ude, for at, for at se, hvor har vi en rolle. Længe inden 1852, hvor Wilhelm Hansen begyndte at udgive sin første nodetryk, havde den tekniske gengivelse af komponistens håndværk været et håndværk. Et meget kompliceret håndværk, som ikke alene krævede en teknisk kunnen og færdighed, men også en musikteoretisk viden, for at man kunne omsætte komponisternes tit meget ulæselige håndskrifter til et tydeligt nodestik. Det blev ved indtil 1953, og man kan i virkeligheden godt undre sig over, at Wilhelm Hansen blev ved så længe. Men derefter gik man jo så over til nyere og mere tidsvarende reproduktionsmetoder. En meget, meget vigtig ting for mig i mit ensomme komponistliv, det er kontakt med mit forlag. Mit første møde med Wilhelm Hansen var, da jeg som barn gik ind i Gothersgade, da butikken lå derinde. Og der kom jeg ind og købte noder hos Ole Hansen. Han kunne huske alt, alle katalognumre og alting i hovedet. Derfor så huskede jeg ham også rigtig godt senere. Og da Tine sådan mange år senere spurgte mig, om jeg ville være komponist på
forlaget her, så blev det faktisk Ole, der var min attaché. Og det vil sige, at der havde han altså allerede på det tidspunkt været der 20 år. Og han var der så i hvert fald 15 år til. Så det siger jo lidt om kontinuiteten. Jeg har 350 værker, ikke? Fortæl noget på 30 sekunder. Tak skal du have.